Fordi vi kun har meget kort tid i dag, så vil det ikke være så er det simpelthen bare for kendskab og prøve at lære. Jeg prøver at fornemme, hvordan det vil virke at være i det her læringsrum. Fordi det bliver lidt, vi synes i hvert fald, at det måske godt kan være lidt grænseoverskridende. Det vil være rigtig sjovt. Dagens mål det vil være at få kendskab til innovation gennem arbejdet med de 3 læringsrum. Det kreative, det innovative og det inspirerende læringsrum. Det er ikke fordi, I skal opfinde en crazy ny ting, som vi aldrig har hørt om. Byg videre. Bliv siddet. Det er det kreative. Så kommer vi til innovative læringsrum. Nej, jeg kan kun tage en pindemand. Det er rigtig godt. Pindemand er fint. Vil du tage hvis du nej. Godt. De 10 minutter er ved at være gået. Jeg ved godt, at I er i gang med stadigvæk at komme med idéer, men det her det er faktisk også bare et eksempel på, hvordan man kan arbejde med det kreative læringsrum. Hvis man havde mere tid, så kunne man også lægge det over en hel dag. Altså lave sådan en hel temauge, hvor man så havde en hel dag, hvor man kun brainstormede. Og hvor man, et forslag kommer med ham, Jeppe Krohmann, det er, at man så fjerner alt, der hedder mobiler og computer, og så kun bruger tid på at komme med idéer. Hvordan synes I, det var at snakke nu her? Hvad siger du, Camilla? Jeg synes, det var fedt, og jeg synes faktisk, at det er totalt fedt for en gangs skyld at gå væk fra teknik, fordi at det kan hæmme det kreative flow, ja. Man kan komme i, når først idéerne begynder at skyde ud. Præcis. Og det tror jeg, Jeppe Krohmann vil være meget enig i. At det er det, man skal se læringsrummet som. Hvad siger du, Lærke?